Altså når jeg snakker med kvinderne om deres kommende fødsel og hvad der rører sig i dem, så er det ofte nogen, der er bange for fødslen. Og hvor jeg så spørger ind til, om de har hørt om det træningsredskab, der hedder Epinon. Vi anbefaler, at de skal motionere dagligt og fortæller, at Epinon er en mulighed for os at træne og motionere indvendigt i kroppen, altså nede i underlivet, hvor vi kan gøre os klar til fødslen. Jeg fortæller, at den giver dem mulighed for at gøre sig mere smidige og styrke bækkenbunden, så de ikke får problemer med at holde på vandet. Og fortæller dem om, at ved at træne dagligt, at de øger deres chancer for ikke at gå i stykker ved fødslen, og også styrker deres krop og i det hele taget føler, at de gør noget godt for dem selv og gør sig klar til fødslen. Vi anbefaler, at man træner dagligt de sidste 3 uger inden sin fødselsterminen. Og træningen foregår på den måde, at i 3 trin. Dels første trin er, at vi ligesom, når vi har placeret silikonballonen, puttet lidt luft i og kan mærke, at vi er fyldte, uden at det gør ondt, men det spænder lige lidt, så starter vi med at træne bækkenbunden, altså ved at lave knibeøvelser. Det gør vi de første 5 minutter, og når vi kniber omkring silikonballonen, kan vi så aflæse på manometeret, hvor gode vi er, hvor styrket vi er, og slappe af lige så længe, som vi har spændt, og på den måde kan vi fra dag til dag se, at vi faktisk bliver bedre og bedre. Andet trin, det er de sidste 10 minutter af den daglige træning, hvor at man lige putter lidt ekstra luft i, så man mærker, at nu strækker det godt. Det er stadigvæk behageligt, det er ikke ubehageligt, og i den fase skal man bare ligge og slappe af og nyde det, og slet ikke bruge tid på at aflæse manometeret. Og til sidst i trin 3, hvor vi føder ballonen, det vil sige, at vi slutter selve træningen med at skubbe ballonen ud, silikonballonen ud. Og på den måde så smidiggøres vores mellemkød, og vi mærker, hvordan vi bruger bugpressen. Det vil sige, at vi får en god fornemmelse af, hvad det er, der skal ske, og øger chancerne for ikke at gå i stykker ved fødslen.